Hallo alle sammen, og velkommen til en lille Point Runner-episode. Dette er et map, som jeg sammen med nogle af mine venner inden for Matrix lidt spontant valgte at spille. Og det fik vi simpelthen nogle videoer ud af. Vi spillede tre forskellige maps herinde, men det var kun to af dem, jeg synes, der blev gode. Vi spillede som sagt meget spontant, og vi havde ikke rigtig lige styr på reglerne, eller hvor andre kunne spille med. Og ja, den første video, den blev ikke særlig god, så jeg uploadede den på min second channel. Man kan gå ind og se den, hvis man har lyst til det, så vil der være et link nede i beskrivelsen. Men den blev en lille smule sejleragtig, og rent commentary-mæssigt var den heller ikke helt i top. Så den valgte jeg at uploade derinde. Men vi fik skam også to gode videoer ud af det, og det kom ud på min kanal her. Så før da vi starter, vil jeg egentlig lige forklare jer omkring reglerne. Der vil være link til mappet nede i beskrivelsen, hvis man har lyst til at gå ind og spille det. Vi fik EVPP til at sætte en lille server op for os, så det var der, hvor vi spillede det. Men I kan gå ned og spille det sammen med jeres venner, der ligger et download-link nede i beskrivelsen. Mappet er inspireret af TNT Run, hvis der er nogen af jer, der har spillet det. Altså det her game mode, hvor der man løber rundt, og så når der man løber, så fjerner det bloksene efter en. Sådan lidt spleef-agtigt. Der er dog en lille twist, og twistet det er, at når der man løber rundt på de her bloks, så får man forskellige point. Og det varierer fra Coal over, hvor der man får 1 point, helt op til Emerald over, hvor du får 7 point. Så når der du løber på dem her, så får du altså nogle point, og så gælder det simpelthen bare om at få flest point, og så selvfølgelig prøve at holde sig i live, få så mange point som muligt, og ja, sørge for at de andre dør. På det første map vi spillede, der var ikke nogen af de her special ting, men det er der på map nummer 2, så jeg kan lige så godt forklare det allerede nu. Hvis der man træder om på en beacon, så får man dobbelt point i 15 sekunder, og træder man oven på en piston, så får man jump boost i 5 sekunder. Så det er nogenlunde reglerne. Der vil være links til de andre nede i beskrivelsen, gå ned og tjek dem ud, og ellers så bliver jeg tilbage, og nyd den her video. Der er slet ikke nogen over i min side, det er fedt. Saki, du holder dig bare væk. Jeg kommer bare hen og krammer du dig, hvis jeg har lyst til det. Du gør ingenting. Bliver derovre. Point! Ja. Wow. Okay, jeg falder ret meget. Er du faldet ned? Ja. Nej, jeg faldt ned. Næste niveau, det skulle jeg ikke have gjort. Hej, grip. Hej. Gå væk. Yep, nej, det kommer jeg også godt til dig. Nice, nice. Det er min. Gå væk. Nej, grip. Nu vil jeg endelig være hurtigere end dig. Hvad med det? Nej, det er jo ikke sjovt. Jeg er på første pladsen. Største dag i mit liv. Wow. Så ved man, det er en dårlig nej. Bane. Og grip døde endda. Nej, den mission. Nej, jeg faldt ned. Ej, okay. Nu ligner det sig selv. Kan den mission nå at vinde? Skal jeg virkelig vinde en? Skal jeg virkelig vinde en? Nej, det går ikke. Du må ikke ødelægge hans drømme til mission. Gør det ikke. Oh. Har jeg vundet? Ja. Okay. Mand, det kunne vi lige narfolk med oh. Yes. Det var den bedste dag i mit liv i 20 sekunder. Jeg kan ikke lide den her bane. Nej, den er jeg. Den er ret ondt. Og rolig nu, lad være med svinbanen sådan. Det kan den altså ikke gøre for. Det kan den da. Okay, det kan den måske lidt. En fj... tunge limonen her. Yep. Det var værd at gå et lag for langt ned, måske. Og det var dumt, det der egentlig. Ja, det var ikke så smart at gribe. Det var det godt engang. Dummer han sig. Jeg er faktisk ret skuffet over mig selv. Jeg er også ret skuffet over dig. Jeg troede, du var god til det her. Ja. Det er ikke, altså, I har bare stået og øvet jer helt vildt, mand. Mega. Så skal der bare samle stjerne. Det tror jeg nok, der skal. Store guldmedalje her. Nej, jernmedalje. Samle stjerne til den store guldmedalje. Okay. Ja, det var mærkeligt sagt, det mission. Nå, undskyld. Ja, jeg kan godt se det nu. Det jeg er i front, drenge! Hva? Jo! Jeg faldt ned! Jeg er for anden pladsen i det mindste. Den mission, du kan godt lige lade mig vinde. Bare én gang. Det vil være den bedste dag i mit liv. Og jeg vandt over grip. Det er en stor dag i mit liv. Det mister han, lad mig lige vinde. Det er tæt. Ej, du var faktisk 100 point imellem. Ja, det er ikke så helt tæt alligevel, hva? Det mister han. Stop. Oh. Ja! Ej, nej, nu bliver det svært. Nej, no way det der. Det kan ikke. Jeg håber virkelig, at mappet ikke er loadet ordentligt. Ja, der mangler nogle blocks. Der er to blocks imellem. Hvad sker der lige? Og vi troede, vi skulle holde tungen lige i munden før. Okay, så man får voldsomt mange point, hvis man kan finde ud af parkour. Det var det så er der ingen af os, der får mange point. Det bliver herre hyggeligt. Hvor starter vi med? Starter vi ud på de der platforme, fordi så er det skrald. Ja, det gør vi. Det gør vi. Lort. Ej, nej, nu skal jeg være svømmer med. Nej. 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 Jeg tager ikke. Jeg kan ikke finde ud af min... Mor.
Tror jeg, man skal sprinte? Det tror jeg ikke. Jo. Jeg ved det ikke. Yep, masser af point her. Ja, nej, jeg er død. Det var ikke så godt, det der. Jeg mister en smut for alle mine point. Yep, undskyld. Nej, jeg fik alle dem. Jeg mister altså taktisk smart, det der. Nej, så hoppede du derned og tog alle pointene. Nej, jeg faldt ned. Åh, det er så knap så taktisk smart. Ha, hvor er du taktisk usmart? Nej, hvor har du mange point? Hvordan har I fået så mange point? Det der mission. Kom ind i midten. Og jeg hoppede rundt på alle mine emeraller ude i kanten. Jeg fik alle mine, prøv at se. Alle sammen spist. det er ret imponerende. Ja, det synes jeg faktisk. Det gav ikke ret mange point, men jeg fik dem alle sammen. Altså, jeg kunne ikke engang finde ud af mine. Sagge, jeg fik ikke. Så skal der bare samles jern. Er der nok jern til det? Det burde der, ja. Tror jeg. Nej. Det er Saki, så. Han kan ikke komme over på den anden plade, jo. Sagtens. Saki. Det er nu, du skal falde ned, Saki. Saki. Dun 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 dun. Oh, nej. To i træk. Hvem er det, der starter derude siden? Er det ikke det mission, der bare har alle banerne for sig selv? Jeg har ude i en af siderne, jo. Ja. Herre snud. Husk, at man ikke må sprinte i det her spil. Det er min! Gå væk! Slice. Gå væk! Slice, jeg får pointene. Jeg vil bare gå væk. Yep. Det er noget fusk! Nej, du fik mig smidt ned i din hat! Jeg må jo også tage længere ned. Står bare her og høste alle pointene. Ja, men de får også alle pointene nedenunder, jo. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Sådan er det, vi kommer derned, så er der ikke nogen point. Og hvis vi falder, så falder vi langt. Ja. Der er ikke nok til at hoppe over den til den næste, man falder ned. Nej, det er virkelig svært. Nej! Det var dårligt. Oh fuck. Oh fuck. Ej, nej, jeg er tæt på at falde ned nu, jeg tror, jeg er nede på nederste dag. Grib døde. Jeg kan ikke finde ud af det, om man ikke får lov til at hoppe ordentligt. Nej, det heller ikke, stop dig selv med at få så mange point. Okay, nej, det er... Og så kan jeg køre på igen. Hvor langt er du nede, Damission? Damission, han er fire lag over dig. Ej, jeg har tabt. Ja, det har du. Ej, nej, du kan godt klare det. Helt du kan godt klare det. Døren. Prøv at se, 3, 2, 1, død. Jeg kører bare videre, dreng. Nej, jeg scorer pointene i mig. Jeg synes, han er pænt nære på den bane her, ikke? Jo. Jo, men kommer man ind i midten, ikke? Ja. Hold da op, den midten. Man kan kun vinde ved at komme ind i midten. Gruppekram! Yay! Man har jo vundet, hvis man kommer ind i midten. Ja. Demission, det har jeg lige sagt tre gange. Jo, altså det er lige meget... Men det er fint, du lige skærer den ud i pap til dem, der stadig ikke er med. Ja, det er lige meget, vi... Okay, det er lidt svært at komme ind i midten, kan jeg godt se. Ja, det er verden. Okay. Og jeg overvejer at tage et sats, drenge. Du satser bare. Nej, jeg har ikke lyst. Jeg overvejede det bare. Nej, grip. Nej, jeg faldt ned. Nej, grip. Så skrælser det her. Åh, hvor er det irriterende. Er der nogen, der kommer ind i midten? Ja. Grip og sej. Okay, var det nok point? Forhåbentlig er det det. Det er lidt et... Ej. Ja, kæmpe sats. Jeg er helt alene. Ej, men prøv at høre, hvad er det der for noget, altså? Det her spil, det elsker du, Damission. Nej. Ej, jeg... Tak, ja! De drab mig lige til at starte med. Hey, Slice. Ej, gå nu væk. Du tager min blokke. Jeg kender godt følelsen. Og det mission, han løber bare og tager alt. Prøv at se, hvor mange points han får, altså. Ja. Ja. Jeg mister min sprint hele tiden. Det er godt. Det er faktisk godt. Det er rigtig godt. Det er det bedste. Jeg tror faktisk næsten, det er godt på den her bane. Hvis man bare går, falder man så igennem egentlig. Jeg ved ikke, hvorfor kan vi ikke lade det mission prøve det? Jo, jeg skal prøve lige test. Nej. Er du sikker? Ja, jeg er rimelig sikker. Det er en kæmpe fordel at starte alene der. Fik jeg ikke dig? Nej! Nej! Slice vinder den der. Slice? Ej, det kan ikke passe. Jeg har ikke vundet nogen endnu. Nej! Det gør du nu. Vent lige. Har jeg vundet? Ja. Jeg skal lige kigge over på. Ja! Jeg er ligeglad. Jeg kan godt lide, han ikke troede på os. Jeg bare sådan, nej, han siger det bare på hånden. Det var så sjovt, at han bare hoppede ned, og så han ikke havde vundet. Ja. Jeg vandt en! Ja! Yeah. Hvor er I henne? Ja, derovre. Ej, hvorfor skal jeg spawn med en creeper, der er mission? Og man er ikke i tvivl om, de var begge to løber hen mod mig. Ja, det gør jeg i hvert fald.
Wow, du kan tage begge dele samtidig? Ja, jeg har bare været noob og... Jeg har kun løbet det ene side. Ja. Noobs. Nej! Ej, jeg glemte at løbe ind til siden. Er noget, der har fået en masse point? Ja. Jeg har stratten i den her bane, drenge. Hvad er stratten? Skal løbe lige i midten. Ej, jeg glemte at løbe ind til siden. Ja. Christian, hvad vil du nu gøre? Ja, jeg vil prøve at se, om jeg ikke kan samle resterne. Det var ikke så mange rester. Sidste bane. Men han får alle pointene til gengæld. Han er først om det om. Saki fører voldsomt. Det er Mission, har ikke engang halvt så mange point. Mission, hvad er det, du kan, altså? Jeg vidste jo ikke, man kan samle to. Det vidste jeg heller ikke før nu. Ja, det er det, jeg har også tænkt på at sige det, så tænker jeg, det var nok ikke så smart. Nej, man skal ikke dele hemmelighederne. Okay, først nu har du overhalet mig. Jeg døde først for et 3 kvarter siden. Sjøs. Nej. Jeg samler bare de restovers, du misser. Restovers? Ja, leftovers. Hold nu op. Selvom du får dem alle sammen 2 gange, kan du ikke gøre det. Bro, det er Michelin, han gør sit forsøg. Og han gør det godt. De 30 sekunder er ja. Ja, det kan godt være. Det blev jeg virkelig ved 30 sekunder. Hold det op. Ja. Jeg fandt en, jeg er glad, jeg fandt en. Woo! Jeg tror faktisk ikke, jeg vandt en, gjorde jeg? Det ved jeg ikke. Nej, du var voldsomt god i den første. Så må alle de der specielle blokke, de må alle sammen være i den tredje pakke. Ja. Flowerpack. Nå, den ser vi næste gang. Ja, det gør vi. Ja, tak fordi I så med. Woho. Hej hej. Husk at like. Hej hej. Især min. Nej.